Det er jo det, jeg ikke fatter noget som helst af, hvad det her går ud på. Og jeg kan se, at mine base skal være meget større end det her. Yes. F. Wooden. Ja, jeg har så heller ikke mere det der carbon halløj. Jeg skal også lige slette den her. Ups. Jeg gjorde det. Set. Og control. Og F. Yes. Jeg har også fået ud af lidt. Der har carbon. Men det er klart, det skal være meget større, men det er jeg egentlig ikke. Det er også, at jeg skulle flytte mit rumskib. Bygge menu, basic komponent, F, F, ja, kan jeg så flyve op? Så det jeg ikke forstår, jeg kan ikke sådan... Jo, det kan jeg så godt her. Og igen her. Der var noget, jeg kunne bruge der. Control. Nej, ikke det. Så jeg kan delete den der. Okay. Select F. Button. Jamen det kunne jeg så... Jeg skal selvfølgelig bygge et større rum. Det skal ikke være sådan en mikrorum. Ja, jeg har simpelthen bygget nogle walls. Yes, jeg skal bare lige kun trykke en gang.
flere inside objects. Yes, og det kan vi også... Yes, base F. Det er bare ikke sådan, det er bare mærkeligt, det er ikke sådan. Ja, jeg har så ikke mere carbon, det er nok derfor. Klar, jeg kan ikke bygge, når jeg ikke har mere det der carbon halløj. Men der er 7 minutter tilbage. Yes, nu kommer den der. Ved du, jeg tror, jeg skal tænke på at save nu. Klokken er 17:19. Jeg ved simpelthen ikke, om den saver, når man har... Ja. Og man kan sidde ind her. Vi prøver... Store point saved. Det tror jeg simpelthen, at den gør. Yes. Men ja. Jeg tror også, at jeg stopper der. Det er 3 timer nu. Der er 5 minutter. Ja, skål. Men goddag igen. Velkommen til Monko TV. Det var så meningen, der lige skulle være sådan en lille vlog på 5-10 minutter inden i lørdag her, inden jeg skulle online og spille Ekospil. At jeg har købt No Man's Sky, det er klart, men det har jeg lavet den på dansk, men det er klart, at jeg kan spille på flere forskellige profiler. Jeg kan selvfølgelig spille videre på, på den her profil, jeg har spillet på dansk, og så starter jeg en ny en, jeg gør på engelsk. Så det kan jeg selvfølgelig gøre. Jeg gør lave en både på dansk og en på engelsk. Jeg er så ny til det her spil. Jeg har ønsket mig, det her No Man's Sky har jeg ønsket mig i rigtig lang tid. Det har jeg. Det er også helt godnat, at jeg ikke har fået købt det. Jeg har jo simpelthen, det er jo helt tilbage i 2014 og sådan nogle ting. Jeg begyndte at læse om det her spil, om at man skulle flyve rundt og uendelige... det er jo simpelthen uendelige millioner af planeter, der er blevet... man kan forskellige, man kan opdage at flyve rundt. Der er kommet en del grafiske opdateringer nu. Og det er blevet rigtig flot, men jeg har bare ikke hørt så meget godt om det de sidste for et år siden eller to. Hørte jeg ikke så meget godt om spillet, fordi det skulle være sådan lidt kedeligt. At man fisser rundt med den der laserbeam-pistol og gør det nu. Men jeg tror, jeg vil fortsætte med dansk profil. Det her er så den danske her. Yes. Quit tool desktop. Jeg har 717.18, eller må jeg stå... Yes. Yes, det er sæbe 2 minutter siden. Ja. Yeah. Og jeg er så stadig ved at uploade det her Echo Game, halløj. Jeg er så også ved at se de der begynder videoer. Nu er min Echo der, den er online.
og jeg har en mega del på 44%, den oplever du. Men jeg skal også genstarte min laptop, jeg er ved at, og ved at sætte den her beginners guide. Everything I should have known før jeg startede her. Og 16, jeg var ved at kigge noget, der min computer har ikke... Og jeg har søgt her på min YouTube her, og ved at uploade her. Min computer har ikke været genstartet i over 24 timer nu. Jeg har spillet sygt meget Echo Game. Men det skulle jeg nok have brugt rigtig mange 100 timer på No Man's Sky, og så lavet på engelsk der. Og så med en ordentlig videooptager, der er jo nok nogen, der gider se på det, bare for hygges skyld. Yes, der er strøm... Ja, der er strøm nok, men det hukommelseskortet løber ud. Jeg ved så ikke, yes. Ja, jeg vil lige se den her forfra her. Det var simpelthen den her, jeg så. Men jeg så også ikke den hele. Det var den her, hvordan den kommer ind, og hvordan den skulle finde den der... Ja, den her del, jeg skulle finde her. Jeg tror simpelthen, jeg vil finde den forfra, fordi jeg tror simpelthen, jeg vil fortsætte med den her profil, jeg har lavet nu, jeg har lavet på dansk. Det vil jeg selvfølgelig ikke fortsætte. Jeg kan bare starte forfra. Jeg har jo lige startet, så jeg kan starte en ny en på mit mærkeligt dårlige engelsk. Så. Yes. Men det skal jeg så også uploade nu. Og god lørdag til jer. Men det var så starten på mit No Man's Sky video. Velkommen til Monko TV, og jeg vil gerne fortsætte, jeg er så lidt bumpet nu. Det er mega forvirrende at starte på sådan et kæmpe spil, og man ikke aner, hvad man skal gøre, og klikke, og base, og ting, og dæmse, og med hundredvis. Men jeg tænker, at jeg flyver rundt nogle timer, og jeg skal bare skyde de der asteroider, og bare fatte nogle penge. Det er jo klart, det kan jeg, hvis jeg bruger et par timer på det, så kan jeg jo skaffe nogle penge med at flyve rundt. Yes, men velkommen til Monko TV, og vi har simpelthen uploadet det her. Og cut.